Jeg er nu kommet til video 3, hvor vi får givet en funktion, som hedder f af x er lige med 1 x-del plus 1x. Og jeg skal så bestemme stamfunktionen til den her funktion. Den kommer så taget f af x lige med, og når man skal integrere en x-del, så bliver det ln af x, og sådan er det bare, plus ax plus k. Yes, det var første opgave. Så i anden opgave, der får jeg at vide, at jeg skal bestemme stamfunktionen til f af x i punktet 3,2. Og så indsætter jeg så x og y på 3 og 2 på x og y's plads. Så den kommer så til at hedde 2 er lige med ln til 3 plus e i tredje plus k. Og så isolerer jeg k og finder k. Og det har jeg så udregnet på GeoGebra og har fået til minus 19,184. Og det giver så stamfunktionen. Stor f af x er lige med ln til x plus ex minus 19,184. Ja. Så skal jeg så bestemme tangenten til store f af x i punktet 2,3. Så starter vi så med at indsætte x og y på 2 og 3 på x og y's pladser i stamfunktionen, så den kommer til at hedde 3 er lige med ln til 2 plus e i anden plus k. Og vi isolerer k, og kan se, at k det bliver minus 5,082. Så stamfunktionen kommer til at hedde store f af x er lige med ln til x plus ex minus 5,082. Så vi skal finde tangenten til den her stamfunktion. Den måde vi gør det på, det er ved at tage f af 2. Det er vores x-lig. Og den får vi så til 7,889. Nu kender vi så vores a-værdi og vores x og vores y-værdi. Og vi ved, at tangenten skal give en ret ligning. Y er lige med ax plus b. Så det kommer til at hedde 3 er lige med 7,889 gange 2 plus b. Så isolerer vi b og får til minus 12,778. Så nu har vi fundet alle de variable, så vores tangent den kommer til at hedde til x er lige med 7,889x minus 12,778. Sådan der. Ja. Og så skal vi så finde ud af, om der er andre tangenter. Om der er andre tangenter til f af x gennem 2,3. Den måde vi så gør det på, det er ved at vi inspirer skriver f mærke af x er lige med 7,889, da det er vores a og vores hældning, så en anden tangent vil selvfølgelig have den samme hældning. Så kommer der så to x-værdier, som er x0, eller x er lige med 0, og x er lige med 2. X er lige med 2, den har vi allerede brugt tidligere, derfor skal vi så bruge x0 til at finde den anden tangent. Og den kommer så til at hedde g af x er lige med 7,889 minus 6,99. Så der var en anden tangent.